Nå, hvad ønsker du dig så i år, min pige? Jeg ønsker mig en stor pakke. En stor gave. Jeg har noget til dig her. Okay. Vi får lige igen. Hej og velkommen til Cool Shops julekalender. Den 16. december. Det er helt vildt besværligt at have sin egen barista ansat derhjemme. De skal have mad og vand og alt muligt besværligt. Noget, der er nemmere, det er jo selvfølgelig at købe en Philips kaffemaskine. Men endnu bedre, så kan du vinde en her. Den hollandske elektronikgigant Philips er kaffens svar på Mekka. Eller Mokka, som man siger. Du kan vinde kaffemaskinen i vores konkurrence ved at skrive, hvordan du drikker din morgenkaffe. Glædelig jul. Nadja. Nadja.